Hej alle sammen, og velkommen til den sidste video fra Katrine Stanov som Deputy President 2014. Jeg vil gerne starte med at sige tillykke til Bo, som vandt på vores kære valgforsamling her den 6. oktober i København. Det var noget af en valgkamp, det må man sige, og jeg ønsker Bo og Eva alt muligt held og lykke i deres samarbejde til næste år. Jeg blev rigtig ked af det, som mange af jer nok også godt kunne se på mig bagefter, men jeg har haft noget tid til at tænke over det her bagefter, og jeg må tilstå, at den energi og motivation, jeg har lagt for dagen under kongressen, og som jeg har for at gøre en forskel for JSI og for mig selv, den er altså intakt. Så der gik heller ikke ret lang tid, før jeg gik i gang med at tænke på, hvad jeg så kunne lave for JSI. Og mine tanker de gik blandt andet på at fortælle historien omkring vores organisation, fortælle historien om, hvordan vi blev en international organisation, og få lidt mere fokus på, hvordan vi så kan brande os som en international organisation. Jeg kunne også godt tænke mig, at vi blev bedre til at håndtere medierne. Jeg er selv træner og kunne godt tænke mig at designe noget medietræning. Og jeg kunne også rigtig godt tænke mig at kigge på, hvordan vi som organisation kunne blive mere strømlignet, så det var nemmere at agere som medlemmer, som partner i vores organisation. Og med de ting i baghovedet, så blev jeg dejligt positivt overrasket, da Eva hun ringede mig op i søndags, for at høre mig ad, om jeg kunne tænke mig at tage posten som kommunikationschef 2014. Og det blev jeg meget beæret over, og jeg har besluttet mig for at sige ja tak. Jeg glæder mig rigtig meget til at få lov til at være en del af direktionen alligevel, få lov til at arbejde for Evas hold og for Evas mål. Og jeg glæder mig til at lave et rigtig godt samarbejde med blandt andre Andreas omkring, hvad vi kan gøre for at være mere professionelle i vores udtryk over for både vores medlemmer og for vores samarbejdspartnere. Så vi ses stadigvæk derude i JSI-landet, og tak for den her gang. Det har været fantastisk at være på den her rejse, så selvom resultatet ikke blev, som jeg havde håbet på, så blev det stadigvæk et fedt resultat for mig som medlem. Det har været fedt at møde den opbakning, mine medlemmer har givet mig, både i afdelingen, men også alle de steder, hvor jeg har været rundt. Og også tak til jer, der har været modstandere. I har også været rigtig gode til at fortælle mig, hvad I ser som styrker og svagheder ved mit kandidatur. Så alt i alt vil jeg gerne sige tusind tak, JSI.